Cecilie? Hallo? Ej, du har også grædt over alt på dit knæ. Cecilie, lad være med at være ked af det. Hallo? Cecilie? Det er bare så hårdt. Hvad er der galt? Fortæl mig. Alle de ansøger mig bare på Facebook. Hvorfor må de ikke det? Det var meningen, at du skulle komme i kontakt med dine venner derinde. Nej! Jeg skal snakke med min mor. Det er jo ikke det eneste, du skal bruge Facebook til. Du skal vel også snakke med dine egne venner og sådan. Nej! Jeg skal komme fruen til at snakke med min mor, der ikke er penge med min mobil. Hvorfor det? Fordi jeg elsker min mor så højt. Ej, Cecilie, rolig nu. Du har altså lige... Du rører alle vores smøger. Jeg kan rette 2 pakker på en time. Kun? Cecilie, rolig. Lad nu være med at græde, ikke? Det hjælper ikke noget at græde, bare på grund af, at der er en, der har ansøgt dig på Facebook. Ja. Hvorfor? Det gør det jo ikke. Jeg skal bruge den til min mor. Det er jo vel ikke det eneste, du skal bruge den til. Ja. Cecilie, rolig nu. Det er ikke verdens undergang. Ja. Det er så hårdt. Rolig nu. Cecilie, det var bare Benjamin, der ansøgte dig. Det er så hårdt. Hvad skal du nu have? Kage? Jeg kan næsten ikke tage det her seriøst, Cecilie. Jeg forstår ikke, du græder over en venneanmodning. Hvordan kan du blive glad igen? Du har allerede spist en halv lavkage, eller en halv chokoladekage. Jeg bliver nødt til at trøste spiser på en hjemmeside på Facebook. Hvad? Jeg bliver nødt til at trøste spiser på en hjemmeside på Facebook. Du er nødt til at trøste spise, når folk ansøger dig på Facebook. Ja. Hvorfor? Fordi det er så hårdt. Jamen, hvad de har gjort dig? De ansøger mig. Har du ikke andre venner på Facebook end din mor? Nej. Hvad med din familie, dine brødre? Og sådan noget? Hvorfor ikke? Fordi det er ikke min mor. Hvad med din far? Er det dum? Hvorfor? Ej, jeg kan ikke tage det her seriøst snart. Jeg kan forstå, at du græder over en venneanmodning. Hvorfor er din far dum? Hvorfor må han ikke være venner med dig, når din mor Fordi må? jeg skriver aldrig til mig. Jeg tror, der er nogen, der er sure på os.